gjorde, hvad I sagde, forhørte denne mand. Men jeg fandt ingen skyld. Hvad er der galt med ham? Han gør sig selv til en gud og konge i vores land. Den skyld fortjener død, kun du kan dømme ham. Vil I, at jeg skal gøre? Korsfæst den mand, korsfæst ham. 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 Vi har denne skik, hvor I kan vælge selv, hvem der skal gå fri, og hvem der slår sig ihjel. Hør begge frem, så skal vi sige til, hvem der skal gå fri, og hvem vi stræbe vil. De har taget vort land. Nu er jeg ude på rov. Der er ingen metode, der kan være for grov. Stem mig endelig fri, og I vil se, hvad der sker. Så vil der ikke være en enkelt romer her mere. Frihed skrives med blod og farve smørket rød. Det var noget, han ikke forstod, for hans mission er død. Hvem vælger I så? Hvem siger I? Barabbas! Jamen, han er morder. Barabbas! Det kan I ikke mene. Barabbas! Hvad med Jesus? Barabbas! Hvorfor? Barabbas! Det kan I ikke forstå. Barabbas! Han har jo gjort noget. Barabbas! Hvad vil I, at jeg skal gøre?